Hey Blokken, eller jeg mener, det er Ultra. Nu hvor jeg ikke selv er en drama queen mere, så kan jeg sagtens komme frem og sige min top 3 over de crazieste historier, løgneagtigt, jeg har været en del af. Og det er Anders Mattesen og mig. Vi havde en lille beef. The Reality Award, der trak vi rigtig mange artikler. Fordi vi er oppe på scenen, da vi vandt en award sammen, stod og dissede hinanden. Det var lidt ligesom et lille show, vi havde kørende, hvor vi dissede hinanden. Og det, som folk ikke ved, det er, at Anders Mattesen faktisk skrev til mig på min e-mail med et manus på, hvordan vi skulle gøre det her og lave drama med de her diss, vi stod og gav hinanden. Nummer 2, og det er med Caroline fra Paradise. Vi havde en beef. Fie Laursen, hun er lesbisk, så længe medierne gider at filme det. For jeg synes ikke, at det, jeg skrev, var provokerende nok til, hun skulle starte det pis, hun gjorde i går. Vi havde ikke aftalt, det var en beef, men når det var, vi ikke filmede, og der ikke var de ting, så var vi faktisk ikke uvenner. Så inden jeg skulle med Diva i junglen, der skabte jeg endnu mere drama med hende, fordi jeg vidste, hun skulle afsted. Så der lavede jeg YouTube-videoer, hvor jeg svinede hende til og lavede drama, og så satte jeg min løn op en tand højere. Og så har vi også den sidste, og det er diss tracks. Johnny Gade og mig har aldrig været uvenner. Der har aldrig været nogen beef, som folk tror. Han har lavet diss track til mig, og det grinede jeg lidt af. Og jeg skrev faktisk også til ham, at jeg synes, det var mega sjovt. Og så endte jeg med at lave et tilbage til ham. Men bagom alle de her diss tracks, der var vi aldrig uvenner. Jeg har aldrig haft noget mod Johnny. Og jeg tror heller aldrig, han har hadet mig, for vi har altid snakket godt sammen. Det her, det var min top 3 over provokationer på internettet. Og angående provokationer og internettet, så har DR Ultra en ny serie ude sammen med Trøflen, hvor de netop tester drama, provokationer og folks reaktioner ud. Så tjek det ud lige her.